Hej YouTube. I dag vil jeg se på et mod, som hedder Downdraft. Det er et mod, som i stedet for at I skal til at ændre jeres Minecraft og jar-fil, når I skal til at have andre opdateringer og privileges og hvad der nu er, så skal I bare gå ind og åbne det her program, og så kan I ligesom I kan se her på billedet. Man kan bare trykke på de der snapshot her og hvad der nu er. Og så trykker man bare her do it, så duer det. Så hvis jeg ruller lidt ned, så er der en kæmpe stor download button. Så trykker jeg bare der, så begynder den, det er bare sådan en Dropbox, hvis jeg husker rigtigt. Eller hvad? Jo, det er det. Jo. Men jeg har den i forvejen, så det lader jeg bare være. Men her, der kan I se, her er den så. Så starter man den, så kommer der sådan en lille flot billede frem, og her er selve programmet. Så står der om spillet er okay, eller der er nogle fejl, og det crasher når I starter og sådan noget. Og også hvor mange backups I har. Men her er det jeg snakker om. I kunne gå herind og lege lidt med det. Vælge hvilken version vi vil have. Hvis jeg nu sagde, jeg ikke gad sprint jump og det der, som man skulle have noget at spise og sådan. Så kan jeg bare trykke der, og så do it. Så kan I se her. Så downloader, og så skifter den binden ud. Så har jeg 1,73. Det kan I se, det er jo meget lettere. Men jeg bruger for det meste 1,3. Det er de her, det fik jeg for 3 dage siden. Det er også meget grinerende at spille med. Men altså, så er der også helt nede på alfaerne, og så kan I få den tilbage ved at trykke der, og den her ved jeg godt nok ikke lige hvad er, men ja, det er i hvert fald meget behageligt ting. Og så backup, så I backup world saves, så kan I backup jeres baner. Og jeg tror nok der er mange af jer der godt får brug for det engang, men så også backup jar-filen, jeg ved ikke lige. Jeg tror jeg ikke rigtig man får brug for. Jeg ved ikke hvordan man skal få brug for den. Så hellere Minecraft. Men ja. Så hvad der er sket på det seneste, må jeg selv lige se ved, og så hvem der har lavet det her. Ja, det var sådan set bare lige en hurtig video om det, så hej YouTube.